Hvor smiler han, hvor er han glad. Hurra, hurra, hurra. Men denne lærersøger, for hjemme venter mor og far med dejlig chokolade og kager til. Og når han hjem fra bussen går, hurra, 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 så skal han hjem og holde fest, og den som kommer med som gæst får dejlig chokolade og kager til. Tak for det.